Jeg er ikke morgenmenneske. Og jeg er den eneste, der ser sådan her ud, når man vågner lørdag morgen klokken 7:45. Og egentlig har jeg været vågen siden klokken 5-agtig. Fordi kattene fucking larmer hele tiden og bliver ud og ind og ved ikke hvad. Altså, overgår det ikke, mand. Så, men jeg har besluttet at prøve på at filme sådan over hele dagen i dag. Bare for at I skal få lidt sjov. Så hvad fuck gør man ikke for jer, ikke? Jeg tror, at jeg skal ud i bad og børste tænder, fordi det er så en anden side af sagen. Hvad skulle jeg overhovedet gøre, hvis jeg var sådan en, der sådan godt ville have en kæreste? Det er sådan, jeg ser sådan her ud, når jeg står op. Altså, og det her, det er på en god dag. Jeg lugter ud af munden, som om der lå 3 døde ærn derinde, og muligvis et år siden for, du ved jeg ikke, 1800 noget, eller det kan man jo ikke vågne op ved siden af nogen med, ved. Så det er nok meget godt, at jeg er så underlig og kattedame, fordi som I kan se, Bailey han holder af, at man lugter af, altså han synes jo bare, at jeg ikke tager selvbord ud af munden et eller andet sted, ikke? Måske bliver jeg menneske i dag. Måske gør jeg ikke. Og så hvorfor er jeg altid så træt? Later. Så ligner jeg måske ikke så meget mand mere. Så det hjælper jo altid lidt at få kaffe og noget i hovedet. Ikke? Så nu skal jeg ind til frisøren. Og jeg skal heldigvis med søstrene i dag. Ellers så var jeg ikke taget derinde allerede. Så det... Fuck, hvor er det stadigvæk stormer. Shit. Nå, så står jeg her og venter. Ja, jeg står og venter på søstrene, og vi skal så til Nørrebro, og det er jo noget af en krigszone, så det skal jo nok blive rimelig hæsblæsende, kan man sige. Så. Hej. Jo. Hej. Barsesøs. Nej, ikke barsesøs. Lillebær. Og kameraskræk. Der bare ikke tager hensyn. Ham der, han kommer heller lykke af ham i varevognen, han skal komme ud. Ja. Det kan han jo ikke. Så nu har søster lige hende derovre, der ikke vil filme. Lavet perfekt parkering ude foran frisøren, og vi er lidt tidligt på den, når frisøren er forsinket, så nu går vi lige over på en café og drikker kaffe. Og Angst og Agnes er med. I spurgte i går, hvad sker der med Angst og Agnes og et eller andet. Jeg har det bare sådan, jamen Angst og Agnes, hun er her ligesom altid, så jeg kan ikke blive ved med at snakke om det. Vel, hun er jo med lige meget, fuck jeg går hen. Så nu går vi på café med Agnes, og så går vi til frisøren. A few moments later. Så nu sidder vi inde på Café A her midt i krigszonen Nørrebro. Og den ene er gået op for at bestille, og den gravide er gået på toilettet, fordi det giver sig selv, at man skal pisse hele tiden, når man skal føde til november. Så sidder jeg bare her og filmer, og er rimelig stolt af mig selv. Men som sagt, som jeg hørte fra min YouTube-guru, Casey Neistat, når man har besluttet at være YouTuber, så hjælper det ikke noget at tænke over, hvad andre mennesker de tænker og mener, når man filmer. Fordi så kan man ligesom ikke... De vil alligevel... Altså folk tænker jo alligevel, at man er syg i hovedet, når man er YouTuber. Så ligesom... Man må bare åbne det, ikke? Åbne sit eget shit. Og Agnes, hun...
hun har forladt selskabet, men det er jo kun fordi, at jeg har fået den anden søster til at gå op og bestille, for det er sådan noget, jeg ikke kan lide. Så nu sidder jeg bare her sammen med jer, og det er jo også dejligt. Det hjælper mig. Og jeg håber selvfølgelig, at vi overlever turen, fordi der var jo skyderier herinde i går aftes igen. Så jeg føler lidt, at jeg lever livet på kanten i dag. Later. Så er vi færdige inde hos Læbetinder. Jeg er tilbage som onkel Anders, men det er jo bare lige i dag, det ved I godt. Og ellers er jeg rimelig sådan pæn i det. Og herover der sidder kameraskræk og gravidsøs. Og vi er på vej efterhånden mod Farum igen. Se, nu står hun bare derovre og ordner sig selv. Stop. Ja, okay, jeg stopper nu. Jeg er nu. Fri nu. Så jeg er den, der er skrevet. Hej. A few moments later. Så er vi hjemme i lorteboligen, og alt det ligner noget, der er løgn her. Og ja, mine øjenbryn, de er godt nok tæt på øje på. Så jeg ved snart ikke, hvordan jeg har det med denne her video. Så klippet fra i morges, der ved jeg, at jeg ligner. Altså, jeg ved ikke engang, altså, hvordan jeg skal beskrive det. Og nu ligner altså onkel Anders, og... Men ja, hvad kan man egentlig gøre, ikke? Og jeg kommer lige i tanke om egentlig, at jeg ikke har nogen video til i dag. Fordi det, jeg optager i dag, det kommer ligesom først på i morgen. Så hvad skal jeg overhovedet lave i dag? Altså, jeg kan ikke leve med, at der ikke kommer nogen video op hver dag. Vi talte lidt om guldtuben på vej hjem i bilen, og det er sådan lidt... fordi guldtuben, det er jo sådan det danske award i YouTube. Og der er jeg jo sådan lidt underlig, fordi... Jeg prøver jo ikke at være særlig fordomsfuld, og så alligevel er jeg det, ikke? Fordi, altså, dansk YouTube for mig... Jeg kunne godt forstå nogle gange folk, de tænker, hvad fanden laver hende der? Hun er 45, tyk og jævn på YouTube. Altså, hun hører jo slet ikke til. Men det er jo fordi, YouTube i Danmark er så underligt skruet sammen, at det kun mest er for børn og unge mennesker. Og dem, der sådan tager til guldtuben, det er jo sådan børn, der må hive deres forældre med. Det, jeg ser... af YouTube selv. Jeg ser jo slet ikke, altså jeg har ikke noget med dansk YouTube at gøre, selvom jeg selv er dansk. Det har jeg sagt 1000 gange før, men jeg ser jo kun amerikanske YouTubere, og de er jo sådan mere eller mindre på min alder. Ej, jeg kan ikke klare det. Altså, de er virkelig mørke, de øjenbryn der. Holy shit. Nå, men jeg prøver på at forklare min lille søster om, altså, og hun kan jo ikke forstå, hun siger, jamen, er der nogen rigtig eller forkert måde at lave YouTube på? Det er der jo ikke, men prøv bare at sige, det er ikke danske YouTubere, jeg på nogen måde spejler mig i, eller et eller andet. Det er sådan, fordi det er netop kun for børn, synes jeg. Så ja, jeg griner af det, selvom jeg selv hører, I kan tilhøre kategorien dansk YouTuber. Men igen, jeg ved jo også godt, at jeg aldrig nogensinde kan få et publikum stort nok til... at kunne blive til noget i Danmark, fordi det kan man bare ikke i Danmark, altså, når man er tyk og jævn og midt. Så ja, det var sådan lidt, så nej, jeg skal ikke se guldtuben i aften, fordi jeg synes, det er en fucking joke, og det er måske sådan lidt, det er fucking strengt at sige af mig, men jeg mener det heller ikke på den måde. Jeg har respekt for de her unge mennesker, som der går i gang med at lave YouTube, og forsøger at skabe noget, som de, så det er ikke på den måde ment, men det er jo netop ikke for nogen på min alder at sidde og se Fie Laursen og Rasmus Brohave og Husum, eller hvad fanden de hedder alle sammen. Altså, så ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige med det her, men jeg skal i hvert fald ikke til guldtuben. Så. Nå, men jeg har ikke engang taget tøjet af endnu, og I kan nok se, hvis I kigger sådan her rundt, jamen, det gør vi bare ikke, der trænger til at blive ryddet op i hele hytten, og det kunne godt være, at jeg skulle gå i gang med det, mens jeg tænker over, hvad jeg lige sådan kan sætte mig ned og snakke med jer om. Jeg ved det ikke rigtigt, altså, og jeg har ikke engang noget, jeg kan lave, jeg har ikke engang lavet skoldkøkken eller et eller andet, altså, hvad fanden kan jeg lave? Later. Så, ja, vi er lidt lyserøde, og vi er onkel Anders, og vi er det hele, og jeg har lige stået og lavet et lille indslag, som I har set, når I ser denne her video, for den ser I først i morgen, det er lørdag i dag. Og jeg er lidt spændt på, hvad I synes om den video, jeg har puttet op her i dag. Så ja,
Jeg håber, I tager godt imod hverdagskonni. Og undskyld mig, please lad være med at ringe efter den blå vogn. Please lad være med at ringe til psykiatrisk skadestue, eller jeg har ikke brug for piller, eller please don't unsubscribe heller. Jeg kan bare ikke gøre for det, vel? Many unbearable hours later. Så nu er klokken 7 i lorteboligen, og jeg har gjort mit bedste for ligesom at prøve at filme lidt længere i dag, end jeg plejer. Men det er ligesom om, altså jeg er dårlig til det, jeg går i stå sådan, altså når jeg skal lave for lange optagelser på en eller anden måde over for mange timer, altså, og jeg undskyld, jeg fedter rundt, men jeg sidder jo ikke specielt godt, og I står oppe i vindueskarmen, så så altså jeg ved ikke hvordan, altså man skulle ikke tro, at jeg var forfatter, som der kunne altså skrive en helt sammenhængende bog. Det bliver nok ikke specielt tit, at jeg kommer til at lave sådan fra morgen nærmest til aften, hvor det skal hænge sammen. Men det er I jo også pisse ligeglad med, højst sandsynligt. Selvom jeg godt ved, at subscriber nummer 353, Peter Panik, tror jeg det var, du kaldte dig, du godt vil have videoer, der varede ud over hele dagen, så I fulgte med i hele mit liv. Men igen, jeg oplever ikke specielt meget, og jeg synes, det der med, så filmer man lidt her og der, og så er man på café, så er man hos frisøren og sådan noget. Det kan jeg også godt lide, men altså, jeg tror jeg egentlig, jeg bedre kan lide sådan at holde det til lidt kortere ting, hvor jeg sådan ikke skal være all over the place. Nå, men jeg prøver jo en masse ting, så jeg ved det ikke. Jeg sidder bare og vender mine tanker med jer her. Og så, ja, som I ved, så har jeg jo så forsøgt mig med lidt hverdagskonni, og indtil videre så griner I det lidt, men jeg har bedt om, at hun skal have 30 likes, før at hun får lov til at lave et afsnit her på kanalen. Det er måske lidt højt sat, fordi at jeg får dårligt nok 30 likes selv. Så jeg synes selv, det er sjovt. Jeg kan ikke, jeg er fucking en gøjler, altså jeg kan ikke, jeg ved det ikke. Altså jeg har brug for alt muligt shit og sjov i min hverdag, for ligesom at holde mig kørende. Så jeg synes, det kunne være sjovt at prøve. Altså historien om Conny en eller anden sted, måske er der nogle af jer, der tænker, jeg føler, jeg har hørt om hende før. Og det er simpelthen fordi, at jeg på et tidspunkt oprettede en Instagram-profil til Conny. Hvor hun sad og postede nogle billeder og skrev om sin hverdag og Svenove. Jeg sagde aldrig til nogen, at det var min profil. Så hvis nogen af jer har fulgt den, måske, så det har jeg jo nok ikke. Men hun nåede at have nogle følgere, og så tænkte jeg, så gad jeg ikke alligevel. Så fandt jeg på noget andet, og så slettede jeg den. Men nogle af mine figurer, du ved, de kommer og går. Og jeg synes alligevel, at Conny, hun har noget. Altså, så ja, hun er nok lidt af en keeper. Altså, måske ikke, fordi måske stemmer I hende ikke ind. Men jeg kan godt lide at introducere nye ting og prøve mig lidt frem, fordi ja, det føler jeg godt, at I kan klare, selvom jeg har mistet 2 subscribers på det post, siden at hendes video kom på. Nu var jeg ellers lige så glad. Så det kan godt være, at alle ikke er friske på min dårlige humor, og det er også fint nok. Vi må se, hvordan det kommer til at gå her de næste par dage, om Conny hun bliver stemt ind. Jeg har lidt pres over de her meget onkel Anders øjenbryn, men nu har I jo set mig, hvordan jeg ser ud om morgenen, når jeg vågner. Og altså, jeg tror, jeg viste til HD-Tina derinde, altså, og i øvrigt, hold kæft, for jeg elsker den frisør. Altså, jeg elsker Tina nærmest, altså, og det er nærmest ikke fiktivt. Altså, mine søstre og Tina i dag inde hos frisøren, det var så sjovt, altså. Men hvad kom jeg fra? Hey, husk, hvad jeg var ved at sige. Later. Jo, jeg viste videoen fra i morges, altså det lille klip, som der også skal klippe sammen der. Og hun kunne nærmest ikke skjule sit chokerede udtryk over, hvordan jeg ser ud, når jeg vågner. Og jeg ved også godt, det er slemt, men altså, what can I do? Og jeg har da sådan, et eller andet sted, så vil jeg skide på det. Jeg synes, det er så, altså, det er jo ikke fedt, at jeg ligner noget, der er løgn, når jeg vågner, men altså, det er en kamp imod alt det der porcelænshelvede, perfekte Instagram-filter, jeg ved ikke hvad, jeg overgår ikke alt det shit, hvad? Så op i røven med det, og jeg håber, at I
at I gider at følge med, selvom jeg ligner, altså jeg kan ikke engang beskrive, hvad jeg ligner om morgenen, fordi jeg kan jo ikke sige Anders Lund Madsen, fordi han er jo ikke, altså han ser jo ikke så forfærdelig ud på nogen måde. Så, nej, men jeg tror, altså jeg skal slutte af her, altså I skal tænke på, hvor lidt hæsblæsende min hverdag normalt er, og nu har jeg både været på café og hos frisører og i skudfare på Nørrebro nærmest. Så jeg tænker, klokken er 7, I har været med mig sådan det meste af dagen selv, eller det har I jo overhovedet ikke. Altså det føles sådan for mig, fordi jeg hele tiden har tænkt, okay, hvad kan jeg filme? Det er sådan meget sådan stressende på en eller anden måde, og jeg har jo faktisk ikke filmet særlig meget, men nu skal det jo heller ikke være sådan, at det bliver mega lange videoer, og så er der for mange, der ryger af undervejs, og det er ikke godt for min YouTube-statistik. Altså, så sidder YouTube derinde og tænker, okay, hun kan ikke holde på sit publikum, så derfor kan hun ikke være specielt god. Bum, så tager de mig ned i bunden, og så kommer jeg ikke som foreslået videoer, hvad ved jeg. Så bedre holde dem lidt kortere, så der er færre, der falder af undervejs, ikke? Det bliver lidt svært for sådan en som mig, der snakker som en idiot. Nu har jeg allerede snakket 8 minutter, og det her, det skal ligesom klippes ind med alt det andet. Så det, igen, det holder ikke, og derfor holder det heller ikke, at jeg filmer over en hel dag. Fordi det kan jo blive en hel aftens film. Så I tænker, jamen vi vil da også godt se, at du går i seng og sådan noget. Men det kan vi gøre en anden dag, når vi laver min aftenrutine. Jeg kan jo godt lide at lave sådan lidt sjov med alt det der er populært at lave på YouTube, og der ved jeg, det er noget med aftenrutiner og ting og sager. Så det laver vi jo bare en anden dag, så altså, nu skal I slappe af og slet ikke føle, at I går glip af noget, for det gør I ikke, fordi når jeg slutter her, så sætter jeg mig bare enten i køkkenet eller i sengen med min fucking iPad, og så ser jeg YouTube hele aften. Så jeg har ikke mere til jer i dag. Og det har jeg sagt 8 gange nu, som jeg plejer, men hvad vil I gøre den dag, hvor jeg lige pludselig bare begynder at slutte, når jeg rent faktisk siger, at jeg slutter? Så sidder I muligvis nok og bliver skuffet over, at der ikke lige er lidt mere. Så, men 100%, nu er det nok kort.